Velkommen til denne flotte velholdte etplans andelsbolig på 84 kvadratmeter. Beliggende i et roligt kvarter, kun 15 minutter fra Odense. Vi starter i det lyse køkken, som indbyder til gode madoplevelser, med de stilfulde kirsebærfarvede bordplader og lækre hvidevarer i rustfrit stål, som giver et moderne indtryk. Der er separate indgange til bryggers og entré, forbundet med en gang og badeværelse, med adgang til 2 gode værelser, som kan indrettes til soveværelser, særskilt kontor, hvor man kan lukke døren, eller børneværelser. Hele boligen har nye energirigtige vinduer og døre fra 2016. Et lækkert badeværelse med gulvvarme og brus er centralt placeret i boligen. Stuen er i åben plan forbundet med spiseplads og køkken. Den store stue har dobbelt vinduesparti med et flot lysindfald og udkig til den store sydvestvendte terrasse, som garanterer masser af solrige timer til afslappende stunder. Fra stuen er der udgang til terrassen, hvor man omgående lægger mærke til de flotte asymmetriske fliser. Terrassen har rigelig plads til havebord, stole, grill med mere og er omgivet af en velplejet hæk. Fra terrassen kan man tilgå haveskuret, carporten og den grønne have. Både hus og have er nemt at vedligeholde, og der er tænkt på detaljerne både inde og ude. Velkommen til din nye bolig.